Du er flot. Jamen altså, du er også meget yndig. Tryk enter. Skal være grøn. Enter! Ja! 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 Nå, så. Hvad siger den så? Recorder den nu, eller hvad, din taber? Ja! Nej, alle sammen. Mit navn, det er Emil. Good evening, boys and girls, ladies. Det er stadig fucking hot. Turn the lights down low and shut your faces as I wrap you in the cozy blanket of a story. A story as heartwarming and soft as a mother's kiss. Det keeps stille i sengen og bare tage en nap. Once upon a time, there was a boat. Now, this wasn't just any boat, children. Skal vi skippe den, eller skal vi se den? A ship full of friends, hundreds of friends, best friends, ja, one and all. A veritable friendship it skal was. Skal I forstå, hvad det hele går ud på? It wouldn't be very ladylike of me if I didn't mention the most noteworthy friend on board. Hattie Hattington. Say hi Hattie to Hattie. Hattie was like King Friend of Friendship Kingdom. Best friend to one and all, and the walking definition of handsome gentleman. Now, one boom. Fine morning, Hattie and... Kom der, det gider vi ikke se. Videre. Og det var no. voldsomt højt. Au, for helvede, den tabte min chopstick. Åh, oh, hvordan går jeg? Kom der, gå. Åh, oh, jeg går. Hey, taber, kommer du? Åh, oh, du passer. Hvordan går man? Hvad går, hvordan går man? Hjælp! Hvordan går man? Oh. Yep. Hvordan skider du? Åh, oh, jeg slår på den der. Åh, jeg kan stå på mig. Hvordan hopper du? Åh, oh, jeg er en firkant. Hvordan hopper man? Og der? Jeg tuder. Jeg tuder. Hvordan gør du det? Hvordan kaster du på den der, mand? Jeg kan ikke sige noget til dig. Du trykker på S. Hey, den ramte mig. Hvad? Hvad gjorde du det? Jeg trykker på Q, så græder jeg. Og Q inden. Q. Hvordan slår du? Jeg slår på A. Nej, S. Nej. S? Nej, D. Okay, D. Au! Det var værre! Det var værre! Nej, jeg skal rønne! Fuck mit liv. No! Okay, hvad skal vi herhen? Åh, der er katte. Jeg er sindssygt dårlig til sådan noget gameplay her. Hvordan kom du derop? Og der er tid på alt muligt. Nej, det er fra når jeg går ind til... At du skal nå ind. Hvordan? Hey. Der er huller i jorden. Jeg ved hvad? Space. Double jump. Okay. Aha. Du er en taber, du må ikke være med. Nå, fuck, du er irriterende. Det er en taber. Nå, men man kan ikke hoppe igennem hinanden, det er sådan lidt. Nej, vi skal bruge hinanden længere hen i spillet. Den er på en scene, husk nu det. Har du sat den på en scene? Ja. Vil jeg det? Åh, oh, de har vores ven. Åh, oh, de giver mig en hat på. Hvorfor fanden har du ikke taget hatte med til os? Ja, jeg ved sgu ikke, man. Lame. Og han blev ond, man. Super, han bare sådan noget rødt ind, der. Og han flyver han! Jeg vil også flyve. Nakkede han os lige. Han fik os til at græde. Spiser de os. Nå. Hvad er det her? Vi skal den her vej. Nej, der er sgu lidt andet her. Nå. Jeg er væk. Du kan ikke rigtig fortryde, når du først er gået ind. Der er en kat. You prefer better than... Åh, oh, vi er i fængsel! Jeg vil herind. Taber. Åh, oh, så er historie. Fuck det. Nej, det er ikke historie, jo. Ja, nu er man. Hvad er det her? Åh, oh, kontrol! Jeg røg ind, hva'? Nå, det var dig. Jeg troede, det var mig, der røg derind. Kunne vi ikke have forskellige farver eller sådan noget? Du kunne bare kigge på vores hoveder. Mit det firkant, dit er rundt. Ja, men det... Når vi sådan står op af hinanden, så kan det ja, fandme være svært at se. Husk nu, det er en scene, det her. Åh, min! Må vi godt røre de grønne ting der? Og vent det her der. Jeg tror, jeg skal bruge din hjælp. Okay. Hop, du skal hoppe op. Wow! Okay, hop. Jeg kan tage fat i dig. Yeah! Hvordan gjorde du det? Åh, oh, shit! Når du gør sådan? Nej! Hvad laver du?
Du skal... Vent. Hvordan kommer vi derned? Du skal ikke trappe der! Hvorfor ikke? Ja, bliv der! Bliv stående! Nej! Oh. Nå, vi skal op på skyen der. Skal jeg prøve at hoppe, mens du hopper? Vent lige. Det der, det tør jeg sgu da ikke, mand. Men kan man hoppe på dem her? Nej, det går ikke! Hvad fuck gør jeg? Prøv lige at gå herovre. Oh, det skulle jeg ikke gøre. Er det meningen, vi begge to skal med? Det tror jeg. Au, for satan. Ui, gør det igen. Hop ned og ram det. Ja. Nej! Nu gør vi hop. Kom, vent, vent, vent. Kom med. Skru da fucked up der. Kom, stille lige her. Stille lige her. Og så vil lige hop. Igen. Hop. Åh, hvad er det? En garnnøgle. Åh, syg, mand. Kom videre. Svøm. Du kan også svømme, tror jeg. Åh! Skills. Ja, ja. Vent, vi skal ikke komme ned i den der. Vi skal den der. Nej! Ja. Vi tabte, gør vi ikke? Nej, vi... Er det ikke... Det skulle være det samme lort! Er det det? Nej, ja. Nej, det kan ikke passe. Op for sanden. Nej, du trykker... Hvad fanden er det for en? Dobbelt V! Det er lige der fucking lapper. Hop. Hop her. Vil du op? Du er en taber, du vil ikke dø! Hvad... Dør man af at hoppe i vandet, eller hvad? Det er jo en scene, du vil ikke dø jo! Nå, jamen dør man af at hoppe i vandet? Det kunne du lige se, døde du ikke? Nej. Ah! Hvordan kom jeg over her sidst? Jeg kan godt trykke på den for dig. Nå. Vent, ikke kom ned i vandet! Ikke kom ned i den der, ikke kom ned i den! Over den der, ja. Lige præcis. Woo! Åh, det var første bane, mand! Og vi får en kat. Åh, vi fik det hele, mand! Åh! A++! Vi er dygtige. Er det godt? Fældig godt, det her. Er det godt? Eller er det skidt? Ej, der er noget derop. Jamen, hvordan kan man komme herop? Op på mit hoved. Ja, hop. Op på mit store hoved. Okay, vent. Du skal holde dog. Hey. Løb ind i den. Hop. Er det? Er du klar til at gribe mig? Ja. Nobody. Ej, det er med at irritere dig, hvis der er for mig hele tiden. Okay, vent. Double V. Ja. Hvad sker der, når man trykker på det der? Oh, fuck. Det kunne du se. Okay, vent. Hopper du ned i den der røv? Åh, oh, what? What the fuck? Nej! Come at me. Vent! Hallo! Smukke, kom tilbage. Hvad er noget herovre? Jeg står og venter på dig, kom ind igen! Ellers bliver jeg sur! Du får stor rast! Vent, et... Du... Jeg skal bruge dem der. Okay, vil du gøre det? Okay, er du klar? Åh, hvor jeg var klog, hva'? Og du skal altså også komme herovre, jeg ved ikke hvordan. Ej, du tager den en solo. Jamen, hvordan skal jeg få den levende dø? Du skal jo hoppe over, når du så rammer kanten på den modsatte af bassinet, så bliver du skudt tilbage. Jeg fik den der før. Yes, hvor er jeg god. Stil dig nu på mit hoved i en klunk. Nej.
Wow! Sådan. Okay, nu har jeg den. Er du klar? Det kan man altså ikke. Hvad er det for noget? I gjorde det. Ah! Ah, nej! Jeg kan lige at kunne løbe oven på dit hoved. Fuck den der, fuck den der, bare... Åh oh, ja, yeah, taber. Tryk det på der. Hop på den. Oh. Ah! Okay, klar. Jeg skal have den der. Åh, oh, vi gjorde det sammen, hva'? Hop på hovedet, hop! Åh! Oh! Okay, hvor er jeg? Hvor er udgangen? Det må være nede. Kom så ned. Pas på vandet, der ikke er nede. Nå, det er der ikke. Ah, hey, en kat! Løb! Jeg slog den. Jeg skal fucking skide. Jeg så lige tage computeren med ud. Jeg har ikke nogen bærbar, jo. Årh, jeg fik kun bil, mand. Nå, hvad lige har det, hvad har det med det at gøre? Det ved jeg sgu ikke. Hvorfor kommer vi ud af sådan en bur hver gang? Ah! Okay, vent, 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 vent. Ahaha, mistet hat! Ah! Oh, fuck, fuck, mistet hat! Au, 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 nej! Hop, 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 hop. Det er væk, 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 væk. Du troede, at jeg ville træde på. Ej! Ej, jeg skal... Ah, Missy Ted. Nu skal der søn for katten. Ned i vandet! Ned i vandet! Gå ned i vandet! Eh! Au for satan! Sparken! Ah! Skub til den! Nej, ikke derop! Jeg står op i luften. Ej! Så. Hvordan får vi den her? Tør du det? Nej, vi har allerede tre, fuck det der. Skal vi ikke have alle? Nej, nej, vi skal have tre. Hvordan fanden kommer jeg den her vej? Oh shit! Okay, hvad er klar? Jeg får lige den længere. Tag den så. Det var W. Skal kom her, stå på den her. Kom her, stå på den her. Vend i. Stå på den, du stiller dig på den. Du går ikke af den. Ah. Hvad? Hæber. Nej. Hæber. Hæber. Så begår jeg selvmord. Vi ses. Ah. Du skal ikke dø af det mistat. Oh, lige før jeg fik min hoved, mand, så var jeg død. Hvem har først? Okay. Hvad er det? Tag det. Åh, oh, yes, ud i vandet! Kom! Min båd, du var ikke for det. Okay, hold op, jeg griber dig, hvis du går ned. Bare hurtigt, er du klar? Jamen, du skal være for enden, for fanden. Nå, oh, ja. Ej, hvor genialt. Det var faktisk meget godt lavet, ja. Woo! Og vi... Hva?
Jeg hoster som en gal. Jeg skal skide til min bøsse. Rigtig god bøsseskide. Åh! Ah, guld, ja. Fuck, vi er gode til det her spil, jo. Ja, det er kun 20 gange eller sådan noget. Skal vi bare ind der? Er det vent, vi skal gå med dig? Vi skal herop. Yes! Jeg vil gøre... Åh, jeg ved ikke, hvem er det her? Hallo, du går for langt. Du skal ud igen. Kan du se den der? Der går jeg ind. Hvad for en anden vi med at komme ind i? Er det min, hva? Ja, det tror jeg nok lige. Er du vent lige for helvede? Der er noget herovre. Hvis du nu lige kommer tilbage, også? Din taber. Du er alt for hurtig. Må du være, din fede løder. Hop nu. Hop nu, din fede svin. Ned i den der. Ah! Åh, shit, hvad er det? Det er kattebolle. Hop. Okay, vent der. Du kan lige vente. Nej! Hop. Ned. Au. Slå ham. Nak ham. Bold ham. Skub ham. Der sker ikke noget. Så død. Skub ham, den her vej ham her. De dumme mistænd. No! Hvorfor kan jeg ikke skubbe ham der? Yeah! Okay, vent lige. Jeg kommer nu. Du må vel se græde. Ah, løb, løb! Høj nu kæft. Den var oven på dit hoved. Du er en tæber. Men jeg kan ikke skubbe ham. Hvorfor nej, du skubber mig! Hvorfor kan jeg ikke skubbe ham? Du... Fuck, du dum jo! Det var bare... Gør den der! Bum! Der sker ikke noget! Hvorfor kan jeg ikke slå ham? Flyt dig! Ah! Flyt dig, nej! Nej! Du skal ikke slå mig! Flyt dig! Flyt dig! Jeg skal nok skubbe ham. Nej, det var den. Hop lige ned efter den der bold der. Jeg tror faktisk, det er sådan her, man skal... Au, du skal ikke skubbe. Jeg ved ikke, hvordan jeg får det. Hvordan skal vi få det? Jeg ved, hvordan man henter den. Kom nu op her, vi skal henter den. Jeg vil faktisk derop nu. Det vil jeg gerne. Det er min tur. Kom nu, hop. Fuck, du taber. Nej! Jeg fik den ikke, kom nu. Hallo? Jeg fik den ikke! Hvad? Hvad har du lavet? Det er mig, der skal derop. Så kom op på hovedet af mig. Kom så! Jeg var lige ved at gøre det igen. Ej! Hvad var med de der kattebolde? Jamen... No! Hvad fanden har du gang i? Dine luder. Yes! Og så skubber vi. Og skubber. Ah! Og... Nej! Fik den ikke? Nej, det gør jeg ikke. No! Jeg var fandme tæt på. Nej! Jeg tager mistanden herovre. Sådan der vejen. Og nu kan du slå, hva'? Hvordan vil du så? Så gå væk. Nå! Ja. Hvad har du gang i? Nå, det er mig der, det er mig der står der. Klar til.
grine. Ej, kom nu, jeg skal grine dig. Det gør du ikke. Jo jo. Træd på den. Du kan også se, hvad du skal, ikke? Du skal hoppe ned, tage den, vent. Nej, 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 gå tilbage, der er en diamant. Hvor? Gå nu tilbage. Du skal sgu ikke bare løbe forvejen, gå tilbage, helt tilbage. Du kan da hop ned. Du kan tage diamanten. Det kan jeg ikke uden dig. Hvorfor? Fordi kig på broen. Jeg skal bruge en, der står på broen nu. Nej. Jo, gør det nu bare, som jeg siger. Så kan du opgøre, som jeg siger, eller så bliver jeg bare sur. Åh, oh, ja, ja, godt. No! Hvad fuck er det for sådan en? No! Jeg troede også, jeg var ved at falde i der. Er det misse til det? Nej! Ah, den slikker på mig. Væk! Ah. Det er sygt, det der misse til det! Ind i det der! Du skal være på det der slik der, det... Du må sgu ikke slikke missen. Åh, oh, shit, man, ikke? Jeg tror kun, vi fik guld, fordi vi slikkede missen. Missen fik lov til at slikke på mig. Ja. Jeg hopper ned her og ses. Taber. Vi skal begge to herned. Nej. Jeg vil. Det behøver vi ikke. Der er sådan en vindmaskine. Nå! Okay, vent her. Nu skal jeg kaste. Kast mig. Kaster her. Jeg kaster herop. Au! Ja! Sådan. Nu skal du gribe mig. Kom her, buddy. Double jump. Ja, jeg skal bare lige have fast. Okay. Misse tage den. Angreb! Skub den. Ja! Jesus fuck. Hold nu kæft. Ej, lad være med at skubbe mig. Jeg siger det til mor. Ej, nu går du væk fra den mistæt. Ned. Skub. Næ. Woo! Hvad gør vi det her? Du skal plaske i vandet. Ja, ja, ja. Nej! Du er tæt på. Ah! Hop lige på den igen. Og så tryk den anden vej. Ah! Woo! Prøv at trykke frem og tilbage sådan. Ah! Ja. Start til. Åh, jeg rører det der. Åh! Oh. No! Hvad skal jeg have? Taber, flyt dig. Ui! Misse den! Hvor der være, du klarer kattene der, ikke også? Så går jeg herover. Au! Lad være! De nakker mig! Jeg klarede en viskat alene. Tør ikke. Nej! Døde du? Nej, din luder. Gå ned og sætte den dernede. Nu står jeg klar her til kaster. Jeg troede lige, det skulle gå hurtigt. Ja, det skulle også gå hurtigt. Nej, what? Nå, ja, om mig. Kæft, vi er gode, mand. Det er sindssygt, det her. Jeg er klar til at kaste dig. Nej! Ah! En gang til.
Og så lader du miskatten være den her gang. Ah nej, han skal bare dø. Hvad skal være ned? Nej, hvorfor? Jeg skulle nok komme til det. Din, den diamant du tager til at starte med, den er mere snyd end min, fordi den tager hurtigere. Ja, men så står jeg også klar til at kaste dig. Godt saved. Skål mig. Jeg gider ikke have den. Vi har nok en miskat helt alene. No! Oh. No! Nej! Jeg er ikke glad for katte længere. What? Du bliver kastet, for det skal jeg ikke. Nej! Tabo! Nu skal det kraftedeme stoppe det der. Fuck den igen. Fuck din lorte kat! Det gør det. Jeg kan ikke kaste dem der mere, jeg ved ikke hvorfor. Jo, sådan her. Du er heldig. Okay, rolig. Ned, tag diamanten og væk. Jeg har diamanten væk. Væk. Jeg smutter. Ja. Kan du ikke lige slå katten ihjel? Så står jeg heroppe og kigger. Hvad? Fuck! Nå, du skal ikke lade mig i stikken her! Slå dem nu ihjel. Slå dem ihjel. Så står jeg her og kigger. Slå mig! Det er... No! Det kunne I ikke bare? Nej. Okay. Hvordan får vi den der? Du skal derned igen og gå igennem. Ah! Nej! Slikker mig. Ikke gå ind der. Du må ikke gå ind i portalen, husk det. Nej! De voldtager dig. Du må ikke gå ind i portalen, Pew. Ja, det der, det er en guld. Ja! Ja, det er det bedste. Ja, hop, ja. Hop. Nej! Kom her op. Kom her. Nå, ja, okay. Ja. Ses. Du er bare en idiot. Skal du have hjælp til det der? Du skal stå her under mig! Og blive stående! Bliv stående! Jeg kunne komme ind og få den, mand. Nu er jeg sur. Kom og tryk for helvede! Hvorfor? Jeg synes, det var lige så hyggeligt. Det ved jeg ikke. Sådan helt romantisk. Ej! Du er bare! Okay, bliv stående under mig! Bliv stående under mig! Bliv stående, jeg svær, bliv stående. Ja. Vent, jeg kan få den alene. Bare lige blive der hurtigt. Jeg synes, jeg kan. No. Ej, du er fandme...
Jeg så ikke, der var en kom med vand, jo. Bliv stående! Du er fandme os! Alle bliv stående, jeg sværger. Jeg sidder bare i båden, jeg sværger med sig væk. Ej, hvor er du irriterende? Nej! Hvorfor dør man også af at falde i vand? Det var den... Kom her. Hjælp mig. Hjælp mig. Nå ja, nej. Jeg bliver, fordi jeg lever ikke efter dig. Okay. Nej, du skal ikke skubbe mod vandet, din taber. Grib mig. Og kast mig. Jeg vil også med. Ja, værsgo. Det har vi. Tryk V på det der. Tryk vent rundt. Tryk V. Der står V på det. Nå, det kan være, jeg skal komme tilbage. Jeg tror, at du skal... Først, vi skal... Du skal have mig derop. Du skal bare trykke... Du skal bare trykke V! Kast mig! Okay. Hvad fanden er det for noget? Nå, jeg sagde V. Undskyld, W. Og der er en båd. Misetale! Det er da noget forbandet lort, det der. Og vent, se her. Hallo, loser. Vent, der er en teleport. Hvad ved du? Ved du noget? Der er en diamant. Eller en emerald ting. Nej! Hvad gør jeg? Jeg er alene. Snå han sidst også. Fuck det. Vi kommer igennem den. Der er måske en lille mikroskopisk chance for, at vi faktisk klarer alle de her baner, selvom du har sat den på fucking insane. Yeah. Hvad sker der, når man ikke er på insane, når man falder i vandet? Jeg tror faktisk, man bare løber op igen. Hey. Ja. Hey, vent, der er noget der. Er det? Ej, hvor er det irriterende. Eller noget andet, du ved det ikke. Du har ikke engang kigget. Nu løber jeg hernede og kigger. Fuck, jeg skal nå tilbage. Nej! Du når det ikke! Du når... Vent, jeg kommer stadig med. Nå, okay, loser. Åh, med det! Det skal jeg ikke angribe. Kan jeg godt lukke for. Hvad for en slår man på? Hvad for en slår man? Er det på D? D! Sådan! Bare lad mig være! What? Så er der bare sådan en hemmelig gang! Ja, døj! Kom nu herhen, og så prøv lige at løbe ned til det der busk. Prøv at løbe bag busken. Kan du gemme dig bag busken? Så er der bare sådan en hemmelig gang. Jeg gider ikke at kravle. Det er altså en mærkelig måde at have sex på. Mit øje rammer dit røvhul. Det minder mig lidt om wow, det her. Lortfugl! Nå! Ej, Kat! Miss it! Klar dig selv. Ikke gå derned, der er laser! Ikke gå derned! Nej! Hop båden af dem! Okay, vi skal ned og fatte det der hus. Sidst! Hvor var det der? Jetpack! Nå, det skulle man ikke.
Se, nu skal vi jo ned til den der ave en gang igen. Du henter den. Nej! Fucking taber! Ja, jeg er aldrig færdig med det spil. Kan du se mig? Lidt. Fuck lortemis, hvad er det? Lortemis? Op igen! Ah! Nej! Det er den der mist der. Grib mig! Altså, det er jo egentlig meget realistisk, at vores værste fjende, det er missen. Nej, du skubbede mig ned! Ej, hvor er du dum! Du er så dum! Vent! Vent! Go! Næste, go! Du løber direkte udgang, jeg klarer det alene. Ej! Nu kæft, du havde én opgave! Han slog mig ind i det der. Go! Vent. Åh. Vil du noget, eller hvad? Vil du noget, eller hvad? Jo, det er før, mand. Hvad fanden er dit problem, mand? Du havde én opgave. Du skulle bare løbe igennem det. Den der fugl, jeg ved sgu da mange gange, mand. Kom nu! Rigtig fede røv. Nej! Okay. Ej, du skal ikke skubbe mig. Lad være. Du henter garnnøglen. Okay. Så bliver jeg heroppe og kigger. Okay. Okay, Mandy. Skal vi ikke slå de der katte ihjel? Ah! Jo, så er de døde. Flyt dig! Vi skal have de okay, der men... jetpacks der. Du må ikke flyve dem. Lad være med at flyve dem. Det gjorde jeg sidst. Jeg fløj helvedes til, at du fløj ind i laseren. Ja, det er lige det. Du skal sådan vente på det der væk. Det var sgu da ret genialt. Det havde jeg ikke... Okay. Kast. Ej, det mener du ikke, det der. Skal du? Nej! Hvorfor kunne jeg ikke gøre det? Du har en hel opgave! Ned og giv mig flyve! Jeg gør det der. Kom, kom. Nej. Jeg kan ikke finde ud af det der. Du skal bare trykke ned. Nej, W. Det ligner, du laver noget andet i fusken. Så er der bare turbo mode. Turbo mode activated. Hvordan aktiverer du dem der? Og bare nemt lige spæt. Det er stor, jeg gjorde det. Ja, det gjorde fandme mig. Au. Så lad mig være, kat. Nej! Hvad laver du? Så smis du havde en opgave, og det var at overleve. Det gider ned og give mig. Se, jeg hopper ind i dem, men der sker ikke noget. Ah! Lad mig være, mis. Ses, taber. Jeg kan ikke komme igennem. Hvorfor kan jeg ikke komme igennem? Ah! Woo! Ah! Du skal ikke helt dræbe dig selv. Ej.
Jojo! Jeg tager. Hvad er der her? Nå. Det gør du fandme ikke, gør du. Åh! Oh! What? Hvordan? Okay, vent, man gider det her. Det er fandme ja. Jeg kommer nu. Nej, det er ikke mig! Det gjorde du bare ikke. Vi når cirka sådan et skridt videre hver gang, vi går igennem det. Kommer længere og længere, så går det igennem. Jeg har lyst til at slå dig, simpelthen. Ja. Og oh, jeg skulle lige ned på en svømmetur. Skulle lige have dukket. Du henter den der jabe-monkey-ting der. Okay, jeg henter den der. Det er ikke sjovt. Men står du bare igen og skriver, ikke også? Ja, det er ikke sjovt. Hvor mange gange har vi snart lavet den her? Jeg skal også bare hjælpe dem alt. Det er sindssygt. Jeg tør ikke. Jeg vil godt se dig komme igennem den der. Og en solo. Hvordan? Okay. Hvorfor kan jeg ikke gøre det? Den slikker mig hele tiden, den kan hacke og lide mig. Det gør du ikke. Det gør du bare ikke. Oh. Ned i det der. Yes, begge to. Nej! Hvorfor er den også insane? Hvorfor fanden tog du insane? Nej! Hvorfor står der vand der? Hvorfor har de valgt at smide vand der? Det er da bare irriterende. Det er ikke sjovt. Det er bare irriterende. Hop, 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 hop. Pas på. Det går da bare ikke, det der. Næh. Er det dig, der er dernede? Jeg turde nemlig ikke. Nej, hvorfor så du kæft? Fint, må du stadig? Ja. Men du ved ikke, hvad jeg filmer. Nå, jeg giver mig her. Du klarer den der, ikke også? Ja, ja. Du skal bare lige lukke mig ind. Jamen, det er sådan, du skal. Det er den første forhindring, du er i gang med nu. Ja. Luk mig ind. Ej, ej! Oh. Videre! Du skal ikke dø! Dig! Du skal ikke dø, og så står du og venter på laseren! Gider jeg ikke vente på dig mere, det kan jeg godt love dig, hvor man klarer det kraftigt mig selv. Hey! Jeg har fundet en hemmelig gang. Hva? Ah, jeg kan bare se lige, hvad jeg har fundet der. Dude, der er min jetpack. Woo! What? Jeg kan slet ikke se, hvor jeg er, fordi det er så forvirrende. Jeg synes, det er fucking flækker. Flyt dig. Jeg skal den her. Op ad garnøglen. Min! Hvad er der? Boom! Ikke ned vandet. Ja, så lige. Så A++. Det er 100% A++. Hvad klarede vi hele banen bare at lave den? A++. Oh. Gjorde vi? What the fuck? Ja, det har du aldrig regnet med.
Misse den! Fuck! Hvordan får vi den her væk? Skal trække den. Det gør man... Ikke. Træk mig! Træk mig! Og ham der, hvordan kommer jeg ned? Hernede? Nej, det ved jeg ikke. Nå, sådan. Hvordan gjorde du det? Når du løber? Jeg løber igennem skyen. Tryk! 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 Jeg trykker! Jeg trykker! Klar til selv. Det er ikke bare et han skød mig i baghovedet, så jeg faldt ned. Vælg lige, jeg skal være med i båden. Jeg tager båden. Jeg tager båden. Yes. Lad mig være, Kat. Kan du ikke lade mig være, Kat? Skam mig! Jeg offrede mig for båden, det... Det var sgu da mig, der døde! Nej, det var mig. Nej, det var mig, der trak den, din spasser! Var det? Jeg trækker dig ud. Og så trykker du, kom nu! Jeg trykker. Fuck, hvor er du dum, kom nu. Jeg trykker. Nej, du plejer. Hold nu! Og det værste er, at jeg trykker. Slå den ihjel. Det gør jeg, så skubber jeg med det hen, mand. Nej! Nu vil jeg prøve at sidde i den. Hvad fanden? Jeg kan slet ikke sejle. Jeg kan ikke sejle. Men fuck, kan du se? Jeg, man? Kan du se, jeg vender mig? Kan du se? Nej. Ja, det er hver gang, jeg trykker. What? What? Hvorfor fuck kan jeg ikke sejle? Så er det derfor. Hvorfor fuck kan jeg ikke sejle? Fordi du er en taber. Au, kom nu. Din mor er en taber. Hun er ved at dø. Det ved du også, gør. Det er derfor, hun er en taber. Så du er en taber. Flyt dig nu. Ja, okay, man skilles, hva'? Nu stopper du! Det er katten. Skub den. Se, den tuder. Vi mobber den, kan du se det? Dør den ikke af det? Nej, men det gør du lige om lidt. Er du klar? Au. Nej, du skal... Jo, okay, kom bare. Bliv du siddende i den båd? Jeg kan sejle nu! Jeg kan sejle! Det er ikke stærkt! Det er fucking løgn! Jeg bliver bare dernede! Nej, det kan du skal hjælpe mig. Kan man skifte farve, egentlig? Nu var det dig. Ja, men det er fordi katten skubbede mig, men jeg har kraftedeme ikke død længe. Kom nu herop. Chris! Ja? Ja. Kan du til forskel nu for mit hoved og dit? Jeg godt, du har en stjerne, jeg har en trekant, ikke? Nu ser jeg sur ud, kan du se det? Nu er jeg en pyramide. Ah!
nu, træk! Virker nu? Du skal ikke dø! Skal jeg ikke? Fuck den der teleport, det gider jeg ikke. Oh fuck. Du hopper og trykker V! Oh. Er der noget, du ved, min skat? Og lige vent. Det her er sådan lidt laser puzzle-agtigt. Ja. Prøv lige vent. Gå tilbage. Gå nu tilbage! Jeg er bare en overvægtig stjerne. Kan du ikke se det? Jeg er en pyramide. Men kan du se, hvor overvægtig jeg er? Jeg er dobbelthage. Kom nu. Ved du noget? Stil dig lige her, så hop. Er der noget, du ved, eller hvad? Det kan da fucking lige meget med de der. Hvorfor er mit ansigt igennem dit? Nu går jeg skid og lignende, det gider jeg ikke mere. Ej, jeg går jo skid og hold pause. Pause! Pause! Jamen, vi må nok hellere runde af for i dag, så. Tusind tak, fordi I så med, og subscribe til min kanal.